Hi, alle sammen. Can you hear me? Ja, godt. Tak fordi I kommer. Mit navn er Kim. Jeg arbejder hos DTU Aqua i Danmark. Og i det, jeg vil gerne snakke om oversete aspekter af Salmonella, livscyklus. Men før jeg starter, kun en lille disclaimer. Jeg bor i Danmark, men jeg kommer faktisk fra Canada. Og jeg elsker Danmark, men jeg elsker ikke det danske sprog. Dette er første gang, jeg præsenterer på dansk, men jeg håber, at I kan forstå mig alligevel, og måske lære noget. Så laksefiskenes livscyklus, i hvert fald den I alle kender, ser sådan ud. Æggene lægges i ferskvand, larverne bliver til par, og derefter kan de vandre til havet som smolt, og bliver havørl, eller bliver i ferskvand som en resident. Begge typer, dem de vandrer og dem de ikke vandrer, gør sammen og typisk mere end en gang. Men i den accepterede livscyklus er der noget indtagelse. For eksempel at alle ungfisk, der vandrer, er smolt, at alle smolt vandrer om forår, og at livsstrategi vælger endelig. Så i det, jeg vil tage jer på en kritisk gennemgang og vise jer, hvorfor de måske ikke helt holder vand. Så skal jeg starte med antagelse nummer 1, at alle ungfisk, der vandrer, er smolt. Vi bruger ofte fagtegning som tegn på smoltificering. Og smoltificering er en tilpasning til liv i saltvand, hvor ungfisk blandt andet bliver blanke eller sølvfarven. Og teorien siger, at dem, de er blanke, dem her, de vandrer. I modsætning til dem, de ikke bliver blanke, så dem her. Det her kommer fra en undersøgelse, vi lavede i Danmark, hvor fisk bliver fangstet i en nælstrømfælde om forår, når de vandrer ud, og det bliver pitmærke. Og en pitmærke er en lille chip med en unik kode, som vi kan bruge til at identificere fisk og følge dem, når de vandrer ud og tilbage til vandløb ved hjælp af antenner. Så her kan I se fangsten af fisk fordelt på de tre typer i 2008 og 2009, og par er sort, prismolt er grå, og smolt er blå. Og søjlerne viser de enkeltdags fangster, og kurerne viser de samlede andel der vandrer. Fælden var placeret ved udløbet af vandløbet, så alle fisk her, de vandrer der. Alle fisk her, de ender op i saltvand. Så det tyder på, at fisk vandrer, uanset deres smoltificeringsgrad. Fordi par og prismolt er jo ikke tilpasset til liv i saltvand. Det er ikke smoltificeret. Så måske overlever de ikke. Og ved hjælp af antenner kan vi se, hvilke fisk, der kom tilbage til vandløb. Så her har vi sandsynligheden for overlevelse. Igen fordelt på de tre typer. Af fisk, par, prismolt og smolt i 2008 og 2009. Og overraskende nok ser det ud til, at par overlever bedre end både prismolt og smolt. Så det er faktisk mere sandsynligt for en par at overleve og vende tilbage end en smolt. I hvert fald i dette vandløb. Så det betyder faktisk, at par, dem her, også bidrager til det marine del af bestanden og skal være inkluderet i livscyklus. Så den var antagelse nummer 1. Antagelse nummer 2, at smolt vandrer om forår. Disse resultater kommer også fra en undersøgelse i Danmark, hvor vi også pitmærker fisk, men om sommeren 2016 og 2017. Og her kan I se dato for udvandring i forhold til de samlede andel, der vandrer. I henhold til den accepterede livscyklus, skal de fleste, hvis ikke alle fisk, have forladt vandløber i denne periode her, i smoltsæsonen. Men som I kan se, har faktisk 60% af fisker forladt, før den såkaldte smoltsæson begynder. Og 60% er faktisk ret mange fisk. Teorien siger, at dem, at fisk, der vandrer om efteråret, eller fisk, der vandrer før den såkaldte smoltsæson, vandrer ikke til havet. De bevæger sig bare i vandløbet, kun in-stream movement. Og hvis de ender op i havet,
så fisken ikke forberedt til liv i saltvand, så det usandsynligt, at de overlever og kommer tilbage. Så hvordan kan vi teste teorien? Vi pitmærker mange flere fisk i Gudsøl Møllebæk, en lille vandløb. Det løber ud i Koldingfjord i Danmark her. Og igen, vi har pitantenner, så vi kan se, hvilke fisk, der kommer tilbage. Og vi kan også selvfølgelig registrere dem, når de vandrer ud. Af det fisk, vi mærker, har vi noget, der vandrer om forår, noget, der vandrer om efterår, noget, der vender tilbage, og noget, der ikke vender tilbage. Og her kan I se fiskens længde, vægt og kondition, og der er der ingen forskel mellem disse grupper. Måske varierer de fysiologisk, men ved at bruge de brede kriterier, som vi ofte bruger til klassificeret smolt, er der ingen forskel. Men hvad så med en overlevelse? Så her kan I se andelen af overlevende fisk i fordelt på årstil for udrending, så igen forår og efterårs vandrende fisk. Og overraskende igen er der ingen forskel med overlevelsesrater mellem fisk, der vandrer der om forår, og dem, der vandrer der om efterår. Okay. Men kan resultatet være, fordi efterårs vandrende fisk er kortet til havet, og det er derfor, de overlever lige så godt som forårsfiskerne. Her kan I se årstil for udvandring i forhold til, hvor mange dage de er i havet. Og der er der ikke nogen tegn på heller. Så det betyder, at efterårs vandrende fisk også bidrager til det marine del af bestanden og bør være inkluderet i livscyklus. Dette var bare et par eksempler på, hvordan vi måske overser nogle aspekter af havørreds livscyklus. Der er selvfølgelig mange aspekter, at vi ikke overser, fordi mange fisk gør det. Men hvem af dem, det ikke gør det? En anden eksempel er, hvor langt havørret vandrer, mens de er i havet. Og havørret antages ofte at holde sig tæt på kysterne og ikke vandre ret langt. Men igen, vi har bevis for, at nogen har gjort nogle ret imponerende vandringer fra Skotland til Danmark eller Skotland til Sverige. Og de forsøg, som Martin har vist på de danske fisk, at de kan vandre ganske langt. Der er andre ting, at vi ikke ved, ikke endnu, anyway. For eksempel, at hvor ofte afsmoltificerer fisk og bliver i ferskvand, fra smolt til resident eller vice versa. Og hvor mange fisk kommer tilbage som umodne havørn, og hvorfor. Men hvad viser det så? Det viser selvfølgelig, at par og ikke kun smolt kan vandre og kan overleve og kan vende tilbage. Det viser, at fisk vandrer hele året og kan overleve og vende tilbage. Det viser, at havørret kan vandre langt, måske besøge andre vandløber. Og det viser selvfølgelig, at der er masser af ting, at vi endnu ikke ved. Vores forståelse af, hvorfor fisk vælger at gøre en ting frem for en anden, er ufuldstændig. Men det vi vil nu har selvfølgelig nogle konsekvenser for folkevandringen. Jeg har ikke til at tale om alle, så jeg skal bare sige dette. Det faktum, at vi ikke indregner par, prismolt og efterårs vandrende fisk i vores vandløbsproduktion estimater, betyder, at vi undervurderer vores vandløbsproduktion, men det også betyder, at vi overvurderer overlevelse i havet. Fordi der er mange flere fisk, de vandrer, end vi tror. Og hvis I gerne vil vide mere, kan I læse denne artikel, hvor vi diskuterer mange antagelser og mange aspekter af laksefiskernes livscyklus, som vi skal måske være forsigtige med og kigge nærmere på. Du kan også snakke med mig, men måske på engelsk. Tak.